Bueflugten. Det er en dejlig solskinsdag. Gurli og hans familie skal på udflugt. Far Gris kommer med madkurven. Tæppe og sidde på, brød, ost, tomater og saftevand. Jeg ved, om der er noget, vi har glemt. Mors jordbærkage. Det var bare for sjov. Mors hjemmelavede jordbærkage er der også. Er alle klar? Ja! Så kører vi! Her har vi det helt rigtige sted til vores udflugt. Det er skønt at være ude i fri. Vi burde løbe en tur og få lidt motion. Jeg vil have mad og så en lur. Jeg har ikke spor lyst til at løbe en tur. Måske skulle far tage sig en løbetur. Hans mave er ret tyk. Min mave er ikke tyk. Men jeg skal nok få noget motion senere, om jeg så skal gøre det alene. Lad os spise. God idé, mor Gris. Jeg er virkelig sulten. Lækkert. Hvor bliver man dog søvnig? Jeg troede, du ville løbe dig en tur, far Gris. Senere. Se, der er en andedam. Mor, må vi fodre anderne? Ja, I kan give dem resten af brødet. Gurli og Gustav elsker at fodre anderne. Mor, jeg tror gerne, de vil have mere. Det var det sidste brød. Jeg er sikker på, at de er mætte. Desværre, fru Ann. Vi har ikke mere brød. Ænderne vil have mere mad. Far griser, han snakker motion. Hvad? Er det nu jer igen? Gurli har sagt, der ikke er mere brød. Mor, vi har jo noget jordbærkage. Jamen, hvis der er mere kage tilbage, så må I godt give det til ænderne. Alle er vilde med mor Gris' hjemmelavede jordbærkage. En veps. Jeg hader vepse. Væk! Sikket på styr, mor Gris. Det er jo bare en lille veps. Gå væk, veps! Bare stå stille, mor Gris. Så flyver den sin vej. Der kan du bare se. Man skal bare stå helt stille. Hey, forsvind! Væk! Oh, hjælp! Oh, væk! Få den væk! Oh. Jeg håber ikke, at vepsen stikker far. God dog, det elendige veps! Nej, far Gris løber så hurtigt, at vepsen ikke kan fange ham. Skal vi ikke spise kagen, inden vepsen kommer tilbage? Nej, vi glemte at lave noget til ænderne. Jeg tror, jeg slap fra den. Du sagde godt nok, du ville tage dig en løbetur, far Gris. Men jeg troede ikke, du ville gøre det. Det var godt, jeg ikke tabte mit stykke jordbærkage. Stop, far. Vi har lovet ænderne et stykke kage. I er nogle heldige ænder. Kan I sige tak til far Gris? Jamen, velbekomme da. Vi skal til at hjemad. Kan I sige farvel til ænderne? Hej, hej, ænder. Vi ses en anden gang.